Velkommen til Arabisk a 1, Lektion 12, Dag 57. Jeg ja, har velkommen til Lektion 12, Dag 57, og start med at gå til side 37 til 20. dialog al-Hawar al-Ajjarun, og uh, lyt den igennem en uh, 4-5 gange. Så sæt vi nu på pause og gør det nu. Okay, du har nu lyttet den igennem en del gange, og prøv bare at gentage efter mig. هل انتم تريدون الشاي نعم نريد الشاي هل تريدون خبز نعم نريده هل تاكلون هنا نعم ناكل هنا Præsentum til takallamuna al-Arabiya Jaiyidan Shukran jazeelan Afwan Tafaddalu Ta'amukum Og lad lige mærke til den her Tafaddalu Det er bydeform i flertal og hvis man nu bare vil sige værsgo til en person, en mand eller en dreng, så vil man sige tafadal. Hvis man vil sige værsgo til en kvinde eller til en pige, så vil det hedde lige. Lad os lige repetere den her vigtige forskel mellem HV-ord og ja nej spørgsmål Og HV-ord på dansk starter jo med HV, derfor hedder de HV-ord. Og vi har lært indtil videre, hvad, og vi har lært, hvordan, vi har også lært, hvem. Og vi har også et, øh, så der hedder Limada, hvorfor, og jeg kan ikke lige huske, om vi har lært det, men øh, hvad, hvordan, hvem, hvorfor, Mada, ma, kefa, man, limada, hv-ord. Og så har vi noget, der hedder ja-nej-spørgsmål. Og på dansk bruger vi det, der hedder inversion. Det bruger man ikke på arabisk, der har man det her ekstra partikel, der hedder hal. Så lad os prøve at kigge på de her eksempler. Mader tashrab. Hvad drikker du? Og det er, vi har vores hv-ord, hv, og på arabisk, mader. Og vi kan gøre den sort. hv er sort. Det er fed skrift. Så går vi ved, øh, ja Janays nice spørgsmål og vi kan lige lave en øh, en mur imellem de to systemer. Så Janays nice spørgsmål, bruger man øh, der bruger man hal på arabisk og her har vi så lavet en sætning. Hal tashrabul asir drikker du juice her, ikke noget hv-ord. Og på dansk, for så at lave et spørgsmål, så bytter vi rundt på usangsort drikker og øh, pronomen du. Og så har vi spørgsmål. Araberne bytter ikke rundt på noget som helst. Det er samme ordstilling. De tilføjer bare i begyndelsen den her hal, som er et partikel og som gør sætningen Spørgene, når der ikke er et HV-ord. Vi har her, man, ja, kulul, hups. Hvem spiser brød? Man, det er HV-ord. Og her har jeg gjort HV-ordet øh, sort, fed skrift. Hvem spiser brød? Man, ja, kulul, hups. Så går vi ned til Janajs spørgsmål. På dansk vil man så spørge, spiser han brød? der er ikke noget hv ord, vi bytter rundt. Nu starter sætningen med udsangsord, i stedet for at sige, han spiser brød, så er det en konstaterende sætning. På arabisk bytter man ikke rundt på noget som helst, man tilføjer hal, og så bliver det hal hua ja kolul hups, spiser han brød. Og hvorfor vil man kalde de her, det her system for ja nej spørgsmål? Det gør man, fordi i svart, der skal man starte med enten ja eller nej. Så for eksempel, du drikker du juice? Ja, jeg drikker juice. Nej, jeg drikker ikke juice. På arabisk Hal ta asir. Nam er sharbul asir. La ana la asir. Det samme her. Hal hua ja kulul khubs. Spiser han brød? På dansk nej, han spiser ikke brød. Ja, han spiser brød. På arabisk nam hua ja kulul khubs. La hua la ja kulul khubs. Op ved hovedværdene. Der, der starter man ikke øh, svaret med ja nej, øh, ord Hvad drikker du? Jeg drikker juice. Hvem spiser brød? Ach, man spiser brød. Man siger ikke til et spørgsmål, altså man svarer ikke til spørgsmålet, hvad drikker du? Ja, jeg drikker øh, juice. Det siger man ikke. Og det, det er det, der er en vigtig forskel imellem de her øh, to systemer. Okay prøv at kigge her. Vi har lært, at hader betyder på arabisk denne eller dette, omhandlende en hankønsting. Hærhedhi betyder også denne og dette, omhandlende en hunkønsting. Og hvis det skal være rigtig arabisk, så bruger man kun "hader" og hadhi ved ting, som er i nærheden af en. Og det gør man også, hvis det skal være rigtig på dansk denne eller dette. Så det er det noget, der er øh, tæt på en. Så vi har en sætning her. Drengen siger, Hathelbeet, dette hus. Dette hus, det er jo bestemt form, og al gør tingene bestemt. Hathelbeet, bait. Beiti, her er et komma. Dette hus er mit hus. Hathelbeet, bait. Beiti. Og han står lige ved siden af det. Derfor bruger han hader, og fordi bait det er hankøn, det skal blive hader. Det samme med en hundkønsting. Manden her siger, hader hi sayara, sayara ti. Hader hi sayara, vi har her den, der gør tingene bestemt. Sayara ti, min bil. Denne bil er min bil, han står lige ved siden af den. Derfor bruger han hader hi. Hvad nu, hvis drengen står noget længere væk fra huset, og han lige pludselig ikke er tæt på det mere, jamen så på dansk vil vi heller ikke sige, dette hus er mit hus. Vi vil sige, eller drengen vil sige, det hus er mit hus. Det hus er mit hus. Og det samme sker på arabisk. Nu hedder det ikke hader mere, nu hedder det værlig. Fuld udtalt, derlig men det her a kan man spise, hvis det står til sidst. Så nu hedder det altså, derlig kalbat. det hus. Stadigvæk bestemt form, fordi det er al. Derlig beti, og beti er det også stadigvæk det samme. Beti betyder mit hus. Men altså, i stedet for herder, så siger man, derlig Så værlik svarer til den danske den. Og det, og det samme sker i forhold til øh, hundkøn, fordi dalik, det går kun på hankønsting. Så her har vi vores mand, han har lige pludselig fjernet sig et stykke vej væk fra, øh, fra bilen. Nu vil han så sige, den bil er min bil, så siger han ikke, hadde he a sejara til. Han siger, tilka sejara se til. Han bruger tilk, eller tilka, og det svarer til den danske, den eller det, gående på en hundkønsting. Tilka sejara sejara ti. Så dalik, eller dalika, det er hankøn, i stedet for hader, når tingene er længere væk. Tilk, eller tilka, det er hundkøn, og det bruger man i stedet for hader, når tingene er længere væk. Og jeg er nu på side 31, og her er øh, oversigten med denne dette versus den det. der denne dette han køn. Hadde he denne dette hun køn. Derik, den det han køn. Tilk den det hun køn. Prøv nu at gå til side 32, til den øvelse, der hedder Indsæt det rigtige ord. Og øh, her skal du så udfylde de tomme felter med enten hader, derlig, eller tilk. Så lav den øvelse nu, sæt videoen på pause, og så retter vi den sammen bagefter. Og her er så de rigtige svar. Denne dreng drikker juice. Hadal walad yashrabu asir. Den mand spiser brød. Dhalika rajul. Yakulu khubs. Man kan også sige, Yakulu khubs, altså gør det bestemt. Man kan også gøre den her bestemt, hvis man vil. I praksis er der ikke den, den helt store forskel, så det skal man ikke tænke så meget over. Denne kvinde arbejder på et kontor. Her er det hele Tarmalu fi maktab. Den cykel er dyr. Tilkat daraja muklifa. Så spiser den pige? Mather takulu til kalbint. Hvad drikker denne dreng? Mada yeshrabu hadal Denne mand er syg. Hadha rajul marid. Den lærer er god. Dhalik muallim. Se, og det er selvfølgelig en fejl. Det skal blive fordi for god hedder hedder Jid, sagde so dårligt. Denne skov er smuk og stor. He, -gaba, jamila, Denne chef arbejder Jamila og Kabira. Den Denne chef arbejder godt. Denne al arbejder godt. Dette Dette er godt. stort. chef arbejder godt. Denne chef chef er ikke god. chef al -mudir, Lisa Jaden. Det værelse er altså ikke lille. Tilkald Rutfa Lisa Sarira. Denne restaurant er ikke dyr. Hadal muklifan Den pige er ikke syg. Tilkald Bint Marida. Vi repeterer alfabetet, og hvad hedder den her?

دل ذل رب زي سن شن صوت داد تا ز عین غین ف قف Kaf. Lam, Mim, Nun, Ha, Wow, Ya. Yeah. Lad os prøve at kigge lidt på de kortvokaler. vokaler. Arabisk har tre korte vokaler. A, I og U. Og det har også tre lange vokaler. Langt A, langt I, langt U. Så i alt har arabisk faktisk kun tre vokal lyde, hvor de så kan være kort og lange. Og den kort vokal, vi så vil træne i dag, den hedder på arabisk Fatha. Fatha. Og hvis vi prøver at kigge på det her ord, og så kigger specielt på den her der er blå, så kan vi se at vi har et øh, kaf med noget der minder om et komma svævende ovenover sig. Og den her komma-lignende ting her der svæver ovenover, det er den der fortæller at her har vi et kort a. Hvis der er den her ovenover, så er det et kort u. Og hvis der er sådan et komma-lignende ting under. Så er det kort i, men det kommer vi til senere. Så vi holder fast i det her korte A, der svæver ovenover konsonanten. Okay, så har vi jo lært, så vi tager udgangspunkt i f.eks. Øh, kaff. Jamen, øh, Kaf hedder den, når man udtaler alfabetet. Men hver konsonant har altså også en grundlyd. Og i tilfælde med kaf, der er grundlyden bare et k. Så kaf, det siger man kun, når man udtaler den isoleret, når man er i gang med at, tale om alfabetet. Så altså grundlyden det er et k, og når man så tilføjer et kort a, k, k plus a, så har vi k. Så den her hedder k. Sammen med uh, lam. lam, lam hedder den kun, når man udtaler den isoleret, som en del af alfabetet. Grundlyden det er et l. Og så putter vi kort af, l plus a, det giver la. Vi har lært, at den her hedder wow. Jamen, det er også bare den lyd, man bruger, når man udtaler den isoleret, i forbindelse med at udtale alfabetet. Så grundlyden det er bare v plus kort af, så har vi wa, og det er så den ord, der tilfældigvis betyder øh, og her så skrevet ba, det hedder den jo isoleret i alfabetet, ba og øh, grundlyden det er bare ba så plus kort af, så har vi ba, det er så en sammenlød, tilfældigvis som den hedder i alfabetet men hvis det her nu var hvis nu havde et kort i på sig i stedet for, så ville det jo give bi. Her har vi sin, som den hedder i alfabetet, men grundleden det er bare sa. Plus kort af, det giver sa. Vi har at den her hedder shin, men grundleden det er bare sh. Og plus kort af, så har vi... Sha ja. Og vi kender faktisk på dansk det her med, at konsonanten har en grundlyd, øh, undskyld, at konsonanten har en, en, en speciel lyd, når man udtaler den som del af alfabetet. For eksempel øh, w. Jamen, det udtaler vi jo bare som to sekunder. Det udtaler vi jo sådan set bare som et, en, en v-lyd, når det indgår øh, som del af et ord. For eksempel, whisky. Vi siger ikke, dobbelt whisky. men mindre det, fordi man rent faktisk ønsker, ønsker en dobbelt. Det samme med et ord som, vc. Man siger jo ikke, jeg skal på dobbelt vc. Man siger, jeg skal på vc. Så sådan er det også på arabisk, at man har en lyd her i alfabetet, der hedder den, Altså når vi fjerner det kort af, så hedder den Shin. Og det, det, hedder det kun, når man udtaler den som del af alfabetet. Og så har vi tilføjer vi et kort A, og så tager man udgangspunkt i grundlyden. Sh, sh, og så kort A, så bliver det til Sh. Prøv nu at gå til side 30 til den øvelse, der hedder afkod de arabiske ord. Og vi kan jo prøve at lave den første sammen. Og nu har jeg forstørret den lidt op, og det består af tre konsonanter. Alif, kaf og lam. Men her har vi et reelt arabisk ord. Og når alif på den her måde, som vi kan se, den har sådan en, en hamsa her ovenover sig, plus det korte a, som man kan se er her, der er lige blevet kottet en lille smule af det, så er det bare et, øh, så udtales den her bare som et kort A. Så man skal forestille sig, at hvis et arabisk ord starter med et kort A, så kan det ikke bare, så kan det her kort A, fatha, som vi har lært, det kan ikke bare stå og svæve i luften for sig selv. Det er nødt til at have en stol, og sidde på. Og der fungerer så Alif sammen med den her hamse som en stol for det korte af, som vi har herop, Og så bliver det bare, lyden her, det er bare et kort A. Jamen så kommer næste konsonant her. Det er jo kaf, hvor der er hæftet noget på, så han skiftet form. Men der er blevet øh, tilføjet et kort A, det indgår som del af et ord, Jamen, så skal vi tænke på, hvad er grundlyden? Det var k, k, eller k. Og med kort af, så bliver det til k. Så nu har vi kort af plus k. Ak. Den sidste konsonant her, det kan vi se, det er et lam, men det med at, at, udtale det som lam, det gør man ikke, når den er del af et ord. Det gør man kun, når man er i gang med at citere alfabetet. Så vi kigger på grundlyden, det er l, l plus kort af, så giver det la. Og a ka, la, a kan la er jo et så som vi har lært. I starten af lektionen snakker vi om at spise akala. Så akala har vi nu øh, lært, hvordan vi, vi laver den, ved hjælp af øh, tre konsonanter og så tre korte a'er ovenover sig. Så har vi så akala. Og den næste her, vi kan også prøve at forstørre den op, Så kan vi se, at vi har her ba, men nu indgår den jo som del af et ord, og der kommer kommet kort af på, så skal vi kigge på grundlyden. Det er b, b. Men der er det jo så sådan, at hvis vi tilføjer et kort af, så kommer man også bare til at hedde det samme som den lyd, den har, når den anden del af alfabetet. Så det er ba. Så kigger vi på den næste konsonant, det er ja. Det kan vi prøve at skrive. Ja. Hmm. Det der vil lige være. Og så kigger vi på den sidste her. Det er øh, ta. Men her er det bare uden nogen kort vokal. Så er det bare grundlyden. Så er det t. Godt. Så nu har vi ba plus ja plus t, bayat. Men det er der ikke noget, der hedder på så vidt jeg ved. Fordi det her, det er et reelt ord. Så. Problemet her, det er, at vi har brugt den der øh, alfabetlyd, ja, som vi har lært, at den her hedder. Men det hedder den altså ikke, når den indgår her i midten af et ord. Så får den derimod den her lyd. A. Og øhm, hvis vi så lægger dem sammen, og to er for meget, så har vi bet, som betyder hus, som vi har lært hus. Så altså ikke noget med at kalde den her for JAR, når den er inde midt i øh, ordet. Så hedder den som oftest A. Så BA plus A plus T giver bait. Lad os lige prøve at lave træerne sammen også. Vi har den første. Det er SIN. Men nu indgår den som del af et ord, og så kigger vi på grundlyden, det er s, og så skal vi bare tilføje et kort a, så bliver det sa. Den næste, det er kaf, men øh, den indgår som del af et ord, så det er grundlyden k plus a, så har vi ka. Den næste, det er nuen, men nuen det hedder den kun, når den... Øh, en del af alfa, når man udtaler alfabetet. Så vi kigger på grundløn, det n, og så kort af, na, sakana. Og det betyder jo, at på, askun, anta, taskun, anti, taskun, og så videre. Jeg vil lige hjælpe med øh, firen, og 5 og 6 og 7 eren. Den her, det er rigtig nok et alif, men det kan også godt fungere som en øh, langt A. Og det er et ord, I kender i forvejen det her, så bare lige så I ved, at det her det er altså et langt A. 6 der ender den på den her, øh, der hedder Ta Marbuta, og der husker vi at øh, så er det hunkøn. Når ordet ender med Tamar vi har kun snakket lidt om den. Så her står grah, wa, kaffe. Og vi har her til sidst Wow, men nu er det en del af et ord, så er det bare grundlyden, vi skal fat i. Grundlyden plus kort af Wa, Grah, wa. Og det her Tamar bliver ikke udtalt, med mindre at man tilføjer noget her efter ordet. For eksempel, hvis man vil sige min kaffe, så hedder det jo rahwa ti. Så forvandler det her tamabuta sig til et ta. Og så, øh, ja, så skifter den også form til et ta. Men når den står sådan her, så er den så at sige bare nærmest usynlig. Så skal man ikke tage sig af den. Så her står grah", og så skal man lade den her være faktisk og det samme hernede øhm, syren der står lejlighed og øh, den her ovenover graf der har vi øh, vores kort af eller øverst jeg kan lige forstørre den op endnu mere sådan så vi se, ovenover graf aller øverst, der har vi vores kort A. Men vi har også noget lige under den, som ligner en måge. Og den hedder øh, og den fordobler lyden. Så nu hedder det ikke Chakra, men Chakra. Chakra. Så den her graf bliver udtalt to gange. Så allerførst har vi Shin, med kort A ovenover sig, så tager vi udgangspunkt i grundlæggende sh ⁇ og så har vi A der, sh ⁇ Så kommer graf, og den grundlæggende det er jo bare gr. Med et kort A plus en fordobling ovenover sig, Jamen, så skal den jo komme to gange, og så er det altså på nummer to gang, at man tilføjer det korte A, og så har vi sh ⁇ og det her Tamal Buta, det ser man jo bort fra, fordi der er jo ikke blevet tilføjet noget til chakra. Men hvis man vil sige, I min lejlighed, chakra 10, så vil det her Tamal Buta skifte til ta. Det kan vi godt prøve at gøre. Her kan vi se det. Ved ordet, når det står for sig selv, chakra, lejlighed, jamen, så gør man ikke noget. Man udtaler ikke den her tamarbuta, den er der bare. Står nærmest bare, at den, som om den er gået i hi. Men hvis man tilføjer øh, suffix 10, ti, altså lang i her, der betyder min eller mit, min lejlighed, chakra så kan vi se, så har vi den her. Det er jeg. Det har vi lært, men det kan også fungere som langt i, og det er den der fortæller, at det er min. Og så kan man se, så Tamarabuddha, den har skiftet fra og, og ja fra den her form og skiftet over til at blive til et ta. Så den har inde i sig et ta, der ligger og hviler, og den forvandler sig og den lige så snart, man hæfter øh, inden sig på ordet. Så Chakrati. Syren. Jamen, øh, der er sådan en, en boble, der svæver oven over min. I kan vi se her, det er min. Og den betyder bare fravær af vokallyd, så det er bare grundlyden. Så h, og så grundlyden det er m, ham, og her det er egentlig også bare grundlyden, hamr, hamr, vin. Så man behøver ikke på arabisk at markere den her, altså man behøver sikkert bruge det her, den her boble, der hedder sukun. Det er en, den er valgfri. Så men i det her tilfælde, vi har ikke nogen kort vokal ovenover ra her, så skal vi ikke begynde at sige hamra, men bare hamr og udtale, nøjes med at udtale grundlyden. Prøv nu at lave resten selv af den her øvelse på side 30, og så retter vi den sammen bagefter. Og her er så svarene, som vi kan huske. Akala. og så var det ikke bayat men bait fordi når den ja den kommer her midten med den uh, ord så hedder normalvis a bait Sakana. og så kan vi huske her har vi den der lange vokal lang a tam tam så har vi wallet qahwa Shakra, khamr talerme amla رقم og anta og hernede, når den her det her der ligner et komma, når det er under konsonanten så er det kort i رقم anta og det var så som for alvor en øvelse hvor vi prøver at afkode rigtige arabiske ord. Men det, der er vigtigt, det er, at når man laver den her øvelse, hvor vi prøver at afkode øh, arabiske ord, så er det ekstremt vigtigt, at det er nogle ord, vi har trænet meget i forvejen, ellers så bliver det meget sværere at lave den her øvelse. Okay, det du skal gøre nu er at gå til side 45, til den, der hedder 5 navnord, og tage fat i den lydfil, der hedder 5 navnord lektion 12, og lyt, afspil den lydfil fil, så mange gange du nu har lyst, og lyt og udtal og træn de her øh, navnord. Okay, vi laver noget mundtlig træning. Gå til side 138 i bogen, til den der hedder Mundtlig træning, lektion 12, aktiv. Og her er så 20 spørgsmål. 16 af dem er i ental, hvor du spørger mig direkte. Og så er der her til sidst fire spørgsmål, hvor du lader som om, at jeg sidder sammen med to andre personer, og så spørger du i anden person flertal, det vil sige antum. Så hvis du har behov for det, så oversæt de her øh, sætninger til arabisk. Og ellers så starter vi den mundtlige træning nu. Og når jeg gør sådan her, så stiller du mig det spørgsmål på arabisk, og så prøver jeg så at svare. Okay. Vi starter. Naam, Anna, Askunu, Fivejle. <Narom>, anna, Askunu, Fie, Chakra. Naam, Hua, Jeskunu, Fie, Kopenhagen. <Narom>, هي من الدنمارك نعم أتكلم الإنجليزية أنا أعمل في فايلة لا عملي ليس سهلا عملي صعب اخي بخير انا اشرب القهوه انا اكل تفاحة. نعم، أنا آكل التفاح غالبا. نعم، أنا أحيانا أشرب العصير. انا اريد بيت جديد نعم اريد سياره جديده هو ايضا يريد سياره جديده أنا وأخي نريد سيارة جديدة. نحن نريد بيت جديد وسيارة جديدة. نحن نعمل في فيلا. NÆHNU NÆSHRABUL KAHWA NÆHNU NÆKULUL KHUBS Og for en god ordens skyld, så øh, for at du kan kontrollere, at du har stillet spørgsmålene på den rigtige måde, altså de rigtige ord og rigtig grammatik, så oversætter jeg dem nu til arabisk. HAL ANTA TASKUNU FI vejle. Man kan selvfølgelig også bare sige halv taskunu fi vejle. Halv anta taskunu fi bejt am fi chakra. Halv jeskunu ahuk fi Kopenhagen. Min ene omuk. Halv tatakallam eller halv tatakallamu, hvad det egentlig siger. Ene ta'amal. Halv amaluk sahal. Kæfer أخوك ماذا أنت تشرب الآن إلا. ماذا تشرب الآن ماذا تأكل هل أنت تأكل التفاح غالبا هل أنت تشرب العصير أحيانا ماذا تريد هل تريد سياره جديده ماذا يريد اخوك من يريد سياره جديده ماذا تريدون اين تعملون ماذا تشربون ماذا تاكلون Og her i tolleren, hal anta tashrab al-asir så kan man sige, at det gør ikke noget, hvis man har placeret adverbiet, ligesom man gør her på dansk. Hal anta ahyanin tashrab al-asir. Araberne foretrækker at placere sådan et adverb her i biord til sidst, men det er ikke noget, man skal sådan bruge man skal ikke gå så meget op i det her i starten, i forhold til placeringen af sådan en her. Så begge dele er fint nok. Så altså Hal anta ahjernen tashrab eller asir eller hal anta tashrab eller asir ahjernen. Det er lige Okay, vi går videre. Og gå nu til side 46, til den der hedder sætninger, der er til 60 og tage fat i den lydfil, der hedder sætninger der er 56 til 60 og lytte og udtale som du kender det. Og enten gør det nu eller på et tidspunkt bare inden du går i gang med næste video. Det sidste for i dag. øhm bliv på den her side med sætninger der er 56 til 60 og gør som jeg har gjort her, læg et stykke papir over de danske, og som du kender det, oversæt fra arabisk til dansk. Og kontroller selv, om du har fået de rigtige svar. Og det var så det sidste for i dag, og så ses vi igen i næste video, som kommer til at hedde Arabisk A1, lektion 12, dag 58.